Vi har lavet et forsøg om titrering af citrusfrugter, og med det forsøg der vil vi gerne undersøge surhedsgraden af 4 citrusfrugter, for derefter at konkludere, hvilken en der har den sureste pH-værdi. Og for at gøre det, så laver vi en titrering, hvor vi tilsætter en base til frugtsyren for at bestemme ekvivalenspunktet, og det kan fortælle os noget om pH-værdien af de pågældende frugter. Den præcise pH-værdi vil ikke fremgå af det her forsøg, men vi vil stadig kunne rangere dem i surhedsgrad, alt efter hvor meget base vi har måttet tilsætte. Yes. Og her der har vi en illustration af den opsætning, vi brugte, og vi har en liste af de apparaturer og kemikalier, som vi har brugt. Og det indebærer et forsøgsstativ, en burette holder, engangspipetter, en konisk kolbe, et bæreglas, magnetomrør plus en magnet, og så 2 ml saft fra 4 citrusfrugter fortyndet 1-10 i vand. Og de 4 citrusfrugter var lime, citron, greb og appelsin. Dertil har vi 0,010 mol per liter NaOH, som er vores base, og vores indikator, som er phenolphthalein. Og måden vi har forsøget har forløbet på, det er, at vi har haft vores base i vores burette, og så nedenunder har vi haft vores kolbe, hvor i der var vores magnet, vores indikator, phenolphthalein, og så plus vores saft. Og så har vi tilsat en dråbe base progressivt, indtil vi har opnået et farveskift. Og her har vi så vores resultater af vores titrering, hvor vi kan se, at vi har foretaget 2 titreringer per citrusfrugt for at opnå mere præcise resultater, skal nævnes. Og så kan vi se, at gennemsnittet af base, der skal tilsættes for at opnå et farveskift hos frugten citron, er 26 ml. For lime er det 27,8 ml. For appelsin er det 5,45 ml. Og for greb er det 5,35 ml. Det, der får citrusfrugter til at smage surt, det er citronsyre. Og citronsyre, det har den her strukturformel, som vi ser afbildet her. Og citronsyre, det er en trihydronsyre, det vil sige, det kan afgive 3 hydroner på samme tid. Og de 3 hydroner, som citronsyren afgiver, det er de 3 H'er, som vi ser her i enden. Og de sidder på hver deres karbon, som er en del af karbosylsyrene. Og grunden til, at de meget gerne vil afgive deres H, det er fordi, der er en stor elektronegativitet i dem. Så det har de nemt værd. Og her redegjorde vi så for strukturformlen af citronsyre, som jo er så det, der får det til at smage surt. Og i næste vil vi afstemme reaktionen mellem basen og den pågældende citronsyre. Og nu vil jeg så afstemme reaktionen mellem citronsyre og natriumhydroxid. På den her side af reaktionsskemaet har vi vores reaktanter. Vi har citronsyren H3-cid, og vi har vores base natriumhydroxid. De er begge stærke, det vil sige, at syren meget gerne vil afgive sine 3 hydroner, og basen vil meget gerne optage de 3 hydroner. Og det er jo så det, der sker. H3-cid afgiver sine 3 hydroner til natriumhydroxid. Og herovre på den anden side får vi så en masse løse ioner, natriumioner, og så den korresponderende base til citronsyren, som er citrat, som har en ladning på -3. De to, på grund af deres modsatte ladninger, vil jo så gerne gå sammen. Og fordi at Na kun har en ladning på 1 i forhold til citrats -3, så kræver det 3 natriumioner på hver citrat. Så det vil så sige, at de får Na3-cid heroppe. Derfor skal vi også have 3 natrium på den anden side. Men det giver os et problem, når vi så skal afstemme, hvor mange vandmolekyler vi får. Vi kan se, at vi har 3 hydrogenatomer her, og 3 hydrogenatomer her. Det vil sige, at vi har 6 hydrogenatomer i alt, og vi har 3 oxygenatomer. Hvilket passer med, at vi får 3 vandmolekyler. Ja,
Og det er vigtigt også lige at nævne, at det jo selvfølgelig er en syre-base-reaktion. Præcis. Og inden forsøget gik i gang, der opstillede vi en hypotese, hvor vi rangerede vores limefrugter og citrusfrugter, alt efter hvor sure vi forventede, at de ville være. Og der sagde vi, at lime var den sureste, dernæst citron, greb og til sidst appelsin. Efter vores udregninger har vi så kunne konkludere, at det er citronen, der er surest, og limen dernæst, så appelsin og så greb. Så vi har været nødt til at forkaste vores hypotese. Ja, og nu vil vi så forklare, hvordan det er, vi er kommet frem til de resultater. Første skridt, der vil vi beregne den tilsatte stofmængde af natriumhydroxid. Yes, og nu er vi så kommet til efterbehandling, hvor vores første skridt det er, at vi gerne vil udregne den tilsatte stofmængde af NaOH. Og måden vi gør det på, det er, at vi bruger formlen N er lig C gange V, hvor vi har vores N, som er stofmængden i millimol, og vores C, det er koncentrationen i mol per liter, og V er vores volumen i milliliter. Og vi vil så gøre det eksemplarisk for en af vores frugter her, som vi så tager lime, og der siger vi så 0,010 mol per liter, som er vores koncentration, gange 27,8 milliliter, som er vores volumen. Og det giver så 0,278 millimol. Yes. Og disse udregninger har vi så selvfølgelig også foretaget for vores andre citrusfrugter, hvor vi så kan se, at for greb, der har vi fået 0,0535 millimol, for citron har vi fået 0,26 millimol, og for appelsin har vi fået 0,055 millimol. Ja, og i næste skridt vil vi gerne beregne den ekvivalente stofmængde af citronsyre. Og det kan vi gøre ved, at vi har vores stofmængde af natriumhydroxid. Og ud fra koefficienterne i reaktionsskemaet kan vi se, at for hver tredje natriumhydroxid har vi kun én citronsyre. Det vil sige, at vi kan bruge natriumhydroxid stofmængde og dividere med 3 for at få stofmængden af citronsyre. Og med den udregning har vi fået resultaterne, at for greb, der er stofmængden af citronsyre 0,0178 millimol, for lime er den 0,0926 millimol, for citron er den 0,086 millimol, og for appelsin er den 0,0183 millimol. Og nu går vi så videre til step 3 i vores efterbehandling, hvor vi vil udregne stofmængdekoncentrationen af citronsyren. Yes. Og nu er vi så kommet til step 3, hvor vi gerne vil udregne stofmængdekoncentration af citronsyre. Og måden vi gør det på, det er at vi bruger form C er lig N over V, hvor N er vores stofmængde i millimol af citronsyre, og V er vores volumen. Og vi vil igen gøre det for lime, hvor vi så siger 0,092 millimol, som er det resultat, vi fik før i step 2, og så over 2 milliliter. Og det giver altså 0,046. Og der har vi så det smarte her med, at M'erne i millimol og milliliter, så millier, går ud med hinanden, og så får vi så mol per liter. Yes. Og endnu en gang har vi også foretaget disse beregninger for vores andre citrusfrugter, hvor vi kan se, at for greb, der får vi 0,0089 mol per liter. For citron, der får vi 0,4333 mol per liter, og for appelsin får vi 0,0091 mol per liter. Og selvfølgelig for lime 0,0463, som det også fremgik af videoen. Så bliver vi selvfølgelig også nødt til at tage højde for, at vores citronsyre er fortyndet i vand i størrelsesforholdet 1:10. Derfor så skal vi gange stofmængdekoncentrationen af citronsyren med 10 H2O for at få det endelige resultat, hvilket vi så har fået her. Herefter kan vi jo så konkludere, at der er mest citron med 0, eller citron har den største stofmængdekoncentration af citronsyre med 0,433, og lime har den anden største stofmængdekoncentration, og når man afrunder decimalerne, så vil greb og appelsin have det samme stofmængdekoncentration, men hvis man så inkluderer decimalerne, vil man kunne se, at appelsin er en lille bitte smule surere end greb.
Og her der har vi så en illustration af makro- og nanoniveau, hvor vi kan se, at på makroniveau, der fokuserer vi mest på det, vi kan se med vores blotte øje, og det er i dette tilfælde farven. Og før ekvivalenspunktet, der er vores væske farveløs eller gennemsigtig, og så lige ved ekvivalenspunktet, der er vi ved at opnå en sart lyserød, eftersom vores indikator er begyndt at reagere meget svagt. Og efter ekvivalenspunktet, hvis vi blev ved med at tilsætte vores base, så vil vores blanding blive mere basisk, og vores væske vil blive mere lyserød. Hvis vi så dykker ned på nanoniveau, så kan vi se, at før ekvivalenspunktet i vores blanding, der har vi vores indikator, phenolphthalein, og så har vi vores citronsyre, H3-Cit. Og her der har vi antaget, at vi er begyndt at tilføje base, så vi har også en NaOH, men ikke nok til at udligne citronsyren. Lige ved ekvivalenspunktet, der vil vi have det her farveskift. Vi kan se, at phenolphthalein er begyndt at reagere med væsken og lave et farveskift. Og vi kan se, at citronsyren og basen er begyndt at reagere med hinanden. Derfor har vi Na3-Cit. Dem har vi 2 af. Og vi ved, at forholdet er 1:3. Og derfor, siden vi har 2 Na3-Cit, så har vi også 6 H2O. Og efter ekvivalenspunktet, der vil vi have nogenlunde det samme. Vores indikator, der er begyndt at reagere, H2O og Na3-Cit. Og hvis vi så, vi antager jo, at vi bliver ved med at tilføje base, så vi vil begynde at have et overskud af baser. Så der vil også være NaOH til stede i blandingen. Ja, og det har jo for os resultatet af den her undersøgelse har jo været lidt overrasket, både at vi blev overrasket over, hvad for nogle citrusfrugter, der faktisk var de sureste, men egentlig også, hvor sure sådan nogle frugter er. Fordi at, som vi også tidligere talte om på klassen, så kan citrusfrugt eller citrussaft jo faktisk forårsage syreskader på tænderne, hvilket vi ikke lige, det var ikke lige frugter, som vi forbandt med noget skadende, det er måske mere cola og sådan. Så det har været en stor overraskelse for os.